Fjern den klare bagfilm fra pladen ved at tage fat i den lille snip og trække filmen af, så du kan se den klæbende side af pladens hydrokolloide materiale. Start med at montere nedefra og sæt posen ind over og op over stomien, samtidig med at du sikrer, der ikke kommer krøller i klæberen. Tryk godt til med fingrene i hele pladens område for at sikre, at den er godt forseglet og sidder sikkert til din hud.